Min mor er ikke til at stoppe. Hun bliver bare ved og ved. Tag tallerkenen ud af bordet. Du skal også rydde op og se at komme afsted. Min far er ikke til at stoppe. Han bliver bare ved og ved. Kan I være lidt stille, unger? Jeg ser nyhederne nu. Gå hen et andet sted. En dag i skolen skulle vi høre fed musik med en fagot. Jeg fik lyst til bare at danse.